En tredjedel af de indsatte i de danske fængsler, de ryger faktisk tilbage bag lås og slå, efter de bliver løsladt. Men nu skal I møde en mand, som forsøger på en lidt utraditionel måde at bryde den onde cirkel, fordi han arbejder nemlig med åndedrætsøvelser og meditation blandt andet. Og Jakob Lund, det er dig, der har taget den her udfordring op og arbejder med de indsatte. Prøv lige at starte med at fortælle, hvordan meditation og åndedrætsøvelser, hvordan kan det forhindre indsatte i at ryge i fængslet igen? Altså i første omgang vil jeg sige, at det kræver selvfølgelig en indsats for den person, som går ind i det. Ikke? Hvis personen er villig til at yde en indsats og er nået et sted i sit liv, hvor man er blevet træt af at gentage nogle mønstre igen og igen, og der er kommet en eller anden form for længsel efter at bryde med nogle af de begrænsninger, som man har, så er der virkelig en stor mulighed for at skabe en forandring. Det er ligesom, at hvis der er meget stress inde i systemet, og hvis der er nogle negative indtryk, eller hvis der er en ubalance, ikke, så er der også negative tanker og negative følelser. Og det, der så tit sker, det er, at de negative tanker og følelser, enten bliver det projekteret ud i verden, i konflikter ude omkring, eller også så kan man gøre et eller andet for at undgå det. Nogle mennesker, de tager et stof, ikke? Nogle andre mennesker, de jagter hele tiden intense oplevelser, og nogle andre mennesker, de kan have behov for respekt og anerkendelse for andre mennesker hele tiden. Så hvis man kan lære folk at finde den ro, som blandt andet åndedrætsøvelser og meditation kan give dem, så er der faktisk en ny vej at gå. Det, der kan ske gennem nogle specielle åndedrætsteknikker og gennem meditation, så kan man møde nogle af de ting, som man måske før har undgået. Og samtidig med, at man møder de ting, så møder man også den kapacitet til at rumme de tilstande. Og når man så møder det, så ligger der ligesom også en tilstand bag det. Selvom der har været nogle negative ting, selvom der har været nogle ubehagelige tanker eller følelser, så lærer der noget, der ligger dybere end det. Ligesom før, der gør man noget for at flygte fra de der tilstande, og på den anden side, her der kommer man bare dybere ind i de der tilstande. Man adskiller sig fra dem ved at komme ind i et sted, hvor der faktisk er helt stille, og hvor man virkelig får en dyb indsigt omkring sig selv. Vi kan jo prøve at vende os mod to, der har prøvet det, fordi det er nemlig jer, Henrik Joost og Kai Køhler. Velkommen også til jer. Tak. I er tidligere indsatte, og I har været på Jakobs kurser her og prøvet de her teknikker, som han taler om. Men Kai, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvad tænkte du første gang, du hørte ordet meditation? Altså, jeg tænkte, at det var for kvinder og bøsser, og det var ikke for mænd. Og jeg har siddet 20 år i fængsel, og det er ikke sådan, at man gør det andet jo normalt. Altså, det var det i hvert fald ikke før. Så det lød helt hul i hovedet, at du skulle det der? Altså, det var sådan, der skulle have en flad. Okay. Ja. Men hvordan føltes det så første gang, du selv stod i et par bløde bukser og var i gang med at lave en lotusstilling, eller hvad det nu hedder, når man laver yoga? Men det føles faktisk meget godt. Jeg mødte meditation og yoga for nogle år tilbage i Vridsløse Statsfængsel. Det var sådan nogle andre teknikker, end det vi laver ved Jakob, ikke? Og sådan, altså, det var meget godt, mens det var der, og sådan fik en smule indsigt i, hvad det drejede sig om. Så da du mødte Jakob, der var du ikke længere så skeptisk over for det her? Nej, det var jeg ikke. Jeg mødte Jakob for cirka 1,5 år siden, og det var simpelthen på det rette tidspunkt i mit liv, at jeg mødte ham. Ja. Det vil jeg sige. Jeg var på vej til at give mig selv en ny fængselsstraf. Altså, jeg har siddet i 20 år jo, så det... Så du var en del af den her onde cirkel, som bare fortsatte? Jeg var inde i det mønster, og jeg var i gang med det samme, som jeg plejer at gøre. Så der skulle en forandring til under alle omstændigheder? Ja, jeg havde fået slag nok, og så møder jeg Jakob, og så har jeg simpelthen vendt rundt på tingene siden. Ja, det må man nok sige, det har. Og det vender vi lige tilbage til, men nu skal vi altså lige prøve at se et lille klip af, hvordan det ser ud, når man er på et af Jakobs kurser. Og vi tager lige en tur med i Horsens fængsel. Hvis der er meget aktivitet på overfladen af vandet, ikke, så sker der det, at så kan man heller ikke se dybden ned i det, kan I følge? Lige så snart der bliver mere stille på overfladen af vandet, så lige pludselig kan man se ned i en dybde. Lige pludselig kan man se, hvad der sker indeni, ikke? I det bevidste. Ja, jeg skal lige rette mig selv. Vi var selvfølgelig i Horserød fængsel. Jeg fik sagt Horsens, det var helt forkert. Men Jakob, har det været svært ved at overtale de indsatte til at lave meditation og også krammer, som vi lige nåede at se? Jamen altså, vi bruger sådan set ikke nogen tid til at overtale folk omkring noget. Det er klart, at vi bruger tid på faktisk at sortere folk fra. Vi gør meget vægt på, at man skal have en interesse for at gerne vil arbejde med sig selv. Og svært at give krammer. Altså de ting, når man laver de her ting, så bliver man meget dybt connected til sig selv. Og når man bliver dybere connected til sig selv, så bliver der også skabt en dybere connection til andre mennesker. Og så helt spontant, så nogle gange så kan det godt ske, at man giver en krammer, men det er ikke noget, der ligesom tænkes over. Det er bare noget, der sker. Henrik Joost, du har jo også tidligere været på et af Jakobs kurser. Hvordan har det hjulpet dig? Jamen, det har hjulpet mig på den måde, at da jeg blev smidt i fængsel, der var jeg fyldt med et indre kaos af følelser og tanker.
Og for nogen handler det om sorg og vrede, for mig handler det om skyld og skam i forhold til det, jeg havde gjort. Men den her praksis, den har gjort, at jeg kan få skabt ro omkring det kaos, der har været, og det vil sige, at man kan finde ind til sin egen indre kerne, og det vil sige, at der er mulighed for på en rigtig god måde at nå frem til at få indre ro og få nå frem til at finde ud af, hvad man egentlig gerne vil med sit liv. Men det kræver også, at man bliver ved, og det er jo også en af de der ting, der gør Jakobs kurser specielle, fordi det fortsætter efter man er blevet løsladt, og jeg ved også, at I også fortsætter med de her øvelser i dag. Hvor ofte laver du de her teknikker, som du har lært hos Jakob? Det er blevet en del af min daglige praksis. Ja. Og hvad ville der ske, hvis du ikke gjorde det? Jamen, jeg prøvede det i forbindelse med at blive løsladt. Der prøvede jeg faktisk i en periode ikke at lave dem, fordi der var så mange andre praktiske ting, der skulle foregå. Og der vendte den her uro og indre kaos tilbage. Så for mig er det helt naturligt at lave den praksis på daglig basis. Kai, du har jo siddet i fængsel i mere end 20 år af dit liv, og nu har du for første gang været ude som voksen i 3 år og har et smadret godt liv, der bare kører derudad. Er du sikker på, at du kan holde kursen nu? Jamen, det er jeg. Altså, der er ikke mere at hente for mig i det andet, det er der ikke. Og så mit fokus før, det var sådan, jeg har levet på den store fidus det meste af mit liv. Lavet en masse penge og alt det her. Og det forandrer sig til, at det rent faktisk nu drejer sig om at hjælpe andre, vil jeg sige. Så det er det, der store gevinst i dag for dig? Ja, det er det. Det, der giver mig glæde i dag, og det, der giver mig noget, det er, når der kommer sådan en eller anden ung og siger til mig, jeg har ikke røget siden i fredags eller sådan noget. Altså, det er jo simpelthen det bedste. Det er det. Hvor er det fantastisk. Jakob, du må virkelig klappe dig selv på skulderen. Det må være den bedste reklame, man overhovedet kan få, når folk som Kai og Henrik står og siger de her ting. Ja, altså det er jo den kraft, der ligger i de der teknikker. Ikke? Lige pludselig, når det bliver attraktivt at være med sig selv, ikke? Så begynder man også at blive tiltrukket af de rigtige ting. Ja. Det. Hvor er det godt gået. I skal virkelig have fortsat held og lykke med jeres liv fremover. Og klap jer selv på skulderen. Jeg er dybt imponeret. Det er så sejt gået. Altså. Det er så stærkt gået. Ja, tusind tak.